Hej. I denne video kan du lære alt, hvad du skal vide om springmadrasser, samt hvorfor en springmadras kan være et godt valg for dig. Det vigtigste, du skal vide, er, at springmadrasser er opbygget af fjeder. Springmadrassens fjedersystem gør, at madrassen former sig efter din krop. Det skaber fremragende støtte og en dyb følelse af komfort. Springmadrasser er ofte et godt valg, hvis du foretrækker at sove på siden. Så får du nemlig adgang til de dybe støttezoner, som giver den rigtige støtte omkring skulder og hofte. Sover du på ryggen, har du behov for en mere fast springmadras, så du får den rigtige støtte omkring lænden. Springmadrassens fasthed hænger sammen med springmadrassens fjeder. I Jysk bruger vi blandt andet bonelfjeder og pocketfjeder. Bonelfjeder giver en forholdsvis fast og stabil overflade. Pocketfjeder er mindre end bonelfjeder og former sig nøjagtigt efter kroppen, hvilket giver en dybere komfort. Udover den gode støtte er der især tre fordele ved springmadrasser. Nummer 1. Springmadrasser er fleksible i brug. Du kan lægge en springmadras i en sengeramme, så har du allerede en god seng. Men en springmadras kan også indgå i en kontinental seng eller elevationsseng. Nummer 2. Luftcirkulationen omkring springmadras bidrager til et godt, ventileret og sundt sovemiljø. Og nummer 3. En springmadras kan ofte vendes, hvilket forlænger holdbarheden. Find flere råd og guides på vores hjemmeside, eller besøg din lokale Jysk. Vi står klar til at hjælpe dig.